Altså nu hører man så via Amtsavisen, at Fredensfarmen lukker. Det var der beboerlisten sammen med en række af de borgerlige partier før sommerferien var med i et forslag om, at Fredensfarm skulle lave en aftale med kommunen, som indebar, at Fredensfarm tog nogle af de dårligt stillede børn, vi har her i kommunen, og garanterede dem en læreplads, hvis de opholdt sig og var indskrevet i et tilbud på Fredensfarm. Og det var der flertal i byrådet, der ikke ville være med til. Nogle himmelige unge kødte op om, at det var en privatisering. Ja, det kan man da godt kalde det, fordi kommunen ikke har et tilsvarende tilbud. Nu tror jeg, at beboerlisten på den næste byrådsmøde den 30. september skal stille forslag, men så må kommunen etablere et tilsvarende tilbud, der indeholder en uddannelsesgaranti til disse børn. Og det må de så gøre, uanset hvad det koster. På Fredensfarm vidste vi, hvad det kostede. Nu vil det vise sig, hvad kommunen skal have for at etablere et tilsvarende garantitilbud.